Vi er et sted, der hedder Munks Økologi. Vi driver en økologisk produktion med 200 søer. De laver ca. 5.000 slagtegrise om året. Vi valgte den elektriske midilæsser, fordi der blev snakket godt for den fra forhandleren, men den har levet fuldstændig op til det, vi håbede på, måske endda mere end det. Og så harmonerer den egentlig godt med økologien også. Og den her midilæsser bruger vi jo til alt muligt. Lige fra fodergrisene, flytte halmballer på marken i høst. Og vi bruger også til mange serviceopgaver, når vi laver hegn og flytter paller rundt. Men den er utrolig handy og meget hurtigt optrækket. Vi kan hurtigt få nogle opgaver fra hånden. Vi sætter os bare op, og jeg rykker ledningen ud. Så enkelt er det. Jamen, en ting, der ligesom har jo måske overrasket os lidt, det er, at den er jo faktisk lydløs, jo, og vi kan køre ind i stallene uden den rungende lyd. Jamen, det kan så også være her, når vi er udenfor, og der er fuglekvider, vi kan høre, når vi kører rundt. Jamen, det er fantastisk.